Velkommen til en ny specialudgave af En Snak med Bettina. I dag har jeg Kim og Susan med i studiet, som jeg tidligere har haft, og de har taget Susanne Lane med. Og det er fordi, at de arrangerer den her dansk slagerparty i Bredebro den 30. september. Kim, kan du fortælle lidt mere omkring det? Jamen det kan jeg sagtens. Altså, vi startede op sidste år i 15, hvor vi så havde en succes, hvor vi havde blandt andet havde Susanne Lane med også, og vi blev enige så om i år igen, at vi skulle have det gentaget, og det er så blevet resultat af, at den 30. september har vi banket Danmarks største slagerparty på benene i Bredebrohallerne. Hvad mener I med største? Har I mange, er det første gang, der er så mange kunstnere, eller hvad tænker du på? Det er med kunstnerantal. Vi har 19 kunstnere på scenen, og jamen, det er jo alt lige fra Michael Winkler, og det er Kiser og Søren, Annette Klingenberg, den dejlige Susanne Lane, Lars Marco har vi med, Lene Holme har vi med, vi har Chris Hart med, vi har Nynne med, ja, hende har vi også med, og så er der Kim og Susan også, og hvem har vi glemt? Terkel. Ja, vi har Terkel, det er rigtigt, ja. Og så er der Jotland på Stusko. Ja, Jens Ove. Åh, ja. Og Bu Young, ja. Er også med, og så er der Jeanette, som skal spille under spisning. Okay. Og Blackjack-duen, de spiller op til dans igen i år. Ja, og så mangler vi Jan Danneris. Jan Danneris. Okay. Og så er der Claus Friese. Ja. Ja, det er rigtigt, ja. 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 Det vil sige, det er jo faktisk rimelig mange kunstnere. Det er så, du siger 19 ja. Kunstnere. Er det første gang, det bliver lavet med så mange kunstnere på én gang? I sidste år, der var vi kun 17. Så 15. Jeg mener, vi var 15. 15 eller 17 sidste år, men 19 i år. Ja. Og desværre har vi måtte sige nej til en hel del, som står på venteliste til næste år. Fordi vi er jo ligesom nødt til at sætte en grænse, for ellers så skal vi jo bruge mere end en aften til sådan en show. Ja, det er jo begrænset for, hvor mange der kan nå at spille i løbet af sådan en aften. Altså, det ligger i gennemsnit mellem 3 og 4 sange per kunstner. Ja. Og det er det, Max kan sige, fordi ellers når vi ikke igennem programmet. Nej. Det er noget med at sige, måske et kvarter per kunstner eller sådan noget. Ja, den og så der. Selve showet, eller det starter jo med, at man åbner dørene kl. 16.30. Og 17.30, der starter spisningen, og cirka 19.30 går showet i gang. Og det er efter opfordringen fra publikum sidste år, at de meget gerne vil være færdige med at spise, inden vi starter showet. Mm. Også for, at de kan være med i det hele. Ja. Så ligesom få musikken med, ja. Og få fuld valuta for pengene måske. Helt sikkert. Hvad koster det at komme med til sådan en show? Jamen, selve showet er regulært til røverpris. Det er 190 kroner per kuvert, og det er inklusiv spisning, underholdning og dans bagefter. Det eneste, der så kommer oven i de 190 kroner, det er selvfølgelig drikkevarerne. Dem skal man selv sørge for? Dem skal man selv sørge for, og det er i... Dem skal man købe på stedet? Dem skal man købe på stedet, ja. Ja. Der er ikke nogen mulighed for mig. Og så er der jo også mulighed for, at de folk, som ønsker det, der kan man få en campingvogn over på campingpladsen, hvor du betaler for overnatning og 2 billetter. Eller også, man kan indlogere sig på vores lokale kro, den gamle kro i Bredebro. Der er mulighed nok for at overnatte. Ja, så man behøver ikke tænke på, at man tager måske en glas rødvin mere, end man må køre hjem på. Så kan man sige, fint, vi har campingvognen selv, vi lægger os på campingpladsen, og så er det også ordnet. Ja. Den ligger måske ikke ret langt fra campingpladsen? Den ligger lige over for campingpladsen, fordi campingpladsen er ejet af Flemming Hjort, som også har Bredebrohallerne. Og det er ham, der er med sammen med jer til at arrangere til... Altså, uden Bredebrohallens velvilje, Flemming Hjort og Idrætsforeningen, så var det her aldrig kunne stables på benene, fordi at Flemming Hjort er en ildsjæl, som siger, jamen, skal vi have gang i noget, jamen, så gør vi det. Og jamen, altså, han lægger hallen til, uden det koster en krone. Og der kommer 50 frivillige hjælper fra Idrætsforeningen, som hjælper os med at få det hele til at køre. Og Studie 42, som vi selv har, sætter alt hvad det her lys op også, for at vi bare kan få det show banket i gang. Ja. Så kan vi jo så også dertil tilføje alle vores kunstnere, optræder frivilligt, og en tredjedel af overskuddet går til julemærk hjemme det år. Sidste år var det Kræftens Bekæmpelse. Og Susanne har jo været så flink at sige ja for andet år i træk.
til ja. At stille sig til rådighed for sådan en arrangement. Skal lige sige, du siger en tredjedel af overskud går til Ulmærke hjem. Jamen, der går en tredjedel af overskud til Bredebro Hallerne, ja. Og der går en tredjedel af overskud til de frivillige hjælper, og så går der en tredjedel. Til idrætsforeningen. Ja, ja, idrætsforeningen. Mm, ja. Og så går der den sidste tredjedel til Ulmærke hjem. Det vil ja. Sige, at det er simpelthen for, at vi kan vise Danmark også, fordi i og med, at danstopmusikken er blevet en i mange ører og mange landsdækkende radiokanaler, der er det blevet et fyord. Ja. Ja, fordi danstop, det bliver jo sagt som, at nogen siger, at det er noget, der er ved at gå ydt. Men det føler jeg faktisk ikke, det er, fordi I har jeres show ja. Her i Sønderjylland. DK4 laver deres danstop talent, eller dansk pop hedder den vist i år. Mm. Og det hedder danstop talent. Danmark, ja. Danmark har talent. Ja, og ja. Så er Danmark har talent ja, også, siger jeg ikke også. Ja. Men vi er nødt til at skabe nogle kontakter, når det handler om danstoppen. Ja. Fordi nu for eksempel, nu er jeg lige ved at synge her i lørdags, og vi er i Ranum, og det var sådan, at man sagde, ja, når han har sagt formel, ah, men Susanne, nej, han har sagt, ja, jeg arrangerer Susanne Lana. Så sagde det forskelligt op, de lokale, ej, siger du, Susanne Lana, siger det så. Jamen, hun synger kun danstop hele aften, når jeg kendte ham siden 69, skal lige siges. Så sagde, nej, det gør hun ikke. Hun synger alt andet end danstop, men det gør hun også, og det er jo klart, det skal jeg også. Altså, det er jo det, jeg står for. Og jeg skammer mig ikke over at sige, at jeg danstopstanger hende. Men jeg synger alt muligt andet ved siden af os, fordi ja. Jeg også synger til dans og noget, ikke? Jeg går ikke så meget ud som solist mere, hvor jeg så kun synger danstop. Mm. Men det, jeg skal sige, jeg fik overbevist dem alle sammen, at det var fandme i orden. Men ved du, hvad det startede med at danse? Da vi startede på danstop. Ja. Da vi startede på Flower Power, så er det sommermester, men Jan, sommer og sol, jamen, så var alle på gulvet. Og så er det jo ikke en fy, og det er unge mennesker. Jamen, det er det, du ja. Snakker de om. De elsker det jo, egentlig. Ja. Tager du sådan en, som søger sommerminder, eller og begynder at synge den, jamen, de er jo lige helt fra 12-14 år, de kan dem jo uden af. Tår og guld, ja. Synger du? Ja, det gør jeg da. Ellers har jeg jo ikke været her. Altså, den skal jo med. Jeg har en pige, jeg har lige taget billede, hun er stor fan, hun har fået tatoveret her på armen. Hvis Torben var guld. Det er virkelig en tro fan, må jeg sige. Jeg var meget stolt, da jeg så det. Så jeg tænkte, hold da op, det må vi have et billede af. Ja, men jeg synes, det er noget synderi, at for eksempel Danmarks Radio, de ikke, altså de er nedværdige og danser dem så meget. Ja. Jeg mener, det er en vis person, der sidder i Danmarks Radio, som hedder danser dem, som har rigtig meget med Danmarks Radio at gøre. Han vil helst ikke høre danser dem, han hedder det. Jeg mødte ham en gang, da jeg skulle synge. Vi havde i 2012 havde vi noget, der hedder Womenia, kvindeåret. Og der var vi så 12 forskellige kvinder, der skulle synge i Aarhus Musikhus. For det første kom han ind i slidte korperbukser, ikke? Og krøllet skjorte, men det kan man ikke tillade sig, når man er dronning og prinsen sidder der. Synes jeg ikke, man kan tillade sig. For det andet, så gik han og sagde til ham, og det sagde jeg lige nu, jeg kendte ham ikke. Så sagde jeg, ved du hvad jeg synes? Jeg synes, du er dum svin. Hvorfor synes du det, siger han så? Jo. Du er skyld i danstoppen. Din samlever, hun kører til 13. Og hver gang, der bliver ønsket noget til 13 med et nummer, så er det ikke originalt kunsten, hun spiller, for det må hun ikke for ham. Han spiller kun sin egen musik, og jeg bliver så vred over det. Fordi jeg kan jo se, når studenter holder fest, jamen de holder 60'er fest og 70'er fest. Det er danstop. Det danser vi ret igennem. De elsker det. Vi er også den der, den knaldrøde luftballon. Nej, knaldrøde gummibåd. Eller gummibåd. Den er alle jo... elsker den. Alle elsker den. De unge elsker den, jo lige snart bliver spillet jo. Og himmelhund, gud jøs. Ja, hvis vi ikke kan den ude, når man er ude. Ja. Og nu kan jamen, vi så tage en, der er blevet nødt til at hænge Volvo B18. Ja, for søren. Ja, ja, og så står jeg og laver faktor. Og så siger Ben, man skulle næsten tro, det var det, så nå, jamen, altså, og, det er også, nu som du kommer ja. Med det der, Susanne, som jeg siger, det er også en af de grunde, der gør, at vi som personer gør, hvad vi kan for at være med til at markedsføre og vise Danmark, at det var, de har fjernet cigaretterne fra værtshusene. De skal ikke fjerne danstoppen. Nej, det kommer de aldrig til. Altså, danstoppen er jo stadigvæk et stykke kulturmusik. Ja, og det er folkeligt. Det er det jo. Ja, ved du hvad? Helle Engelmund, han vil ikke have mig ind, fordi jeg er for folkelig. Han vil heller ikke have Kisse og Søren ind. De er også for folkelig. Hvorfor tager man så Birthe Kjær ind? Er hun ikke meget folkelig? Jo, det mener jeg. Jeg spørger bare dumt. Ja. Du kan ikke spørge dumt, Susanne. Jeg synes simpelthen, at det er for meget. Ja. Jeg synes simpelthen, det er for meget, at man er blevet sådan, at det er for folkelig. Jeg troede ikke, man kunne blive for folkelig. Det troede jeg sgu ikke. Nej. Sådan det, jamen, jeg bliver så vred, altså, og jeg...
Og jeg siger min mening undskyld, det gør jeg ikke. Og det skal jo være i orden for, Susanne. Ja. Jeg har godt finde på at bande, altså. Men det er jo noget med også at gå ind og prioritere og sige, jamen, altså, vi har ikke lyst til at slippe det, der er folkeligt. Nej. Og dansetoppen er folkelig. Og det er jo ligesom det samme, som vi før har snakket mm-hmm. om med cirkus. Ja. Jamen, det bliver nedprioriteret. Og det er det, der er folkeligt. Det er folkeligt. Hvert barns drøm er at komme ind mm-hmm. og se et cirkus. Ja, selvfølgelig. Og hvad hører med et cirkus? Mm-hmm. Det gør dyr. Ja, nu ved jeg fra de artister, der også er med i Cirkus Trapez, hvor vi er med, at de snakker om i Spanien nu, der må der ikke være dyr i cirkus mere. Nej. Nej, vi er lige blevet tilbudt at påpege vores klovner og jonglører det. At de hans fem, magiske duer. At dem må jeg overtage. De må ikke engang have dem med tilbage til Spanien. Det forstår jeg så ikke, fordi jeg mener, at duer er jo ikke et... De bliver brugt i en forestilling. Ja. Det vil jo være det samme, som hvis vi tager dig ud på en scene, Susanne, og du får at vide, at du ikke må synge Søge Sommerminder. Jamen, det går mig ikke, så bare et andet nummer. Det vil du undgå. Og det er også det. Det er nok, det er rigtigt. Ja, men det er jo forfærdeligt, at det er blevet sådan, og jeg mener, det er vigtigt at fastholde de traditionelle og det folkelige. Jeg tror, både i musik og på andre former, også på cirkusverdenen. Jeg tror det også, grunden til, at vi kan lige arbejde med dansetoppen, som vi gør, jamen det er, fordi nu har vi sådan en som dig, Susanne, jamen du er jo et livsstykke. Og vi andre, jamen vi er, som jeg siger i dagens Danmark, jamen vi er nogle amatører, som arbejder på at banke et eller andet op i Danmark for at fortælle dem, at vi skal gøre det. Skal du ikke amatører? Sikkert er det nogle slur, du sidder og fyrer her. Det er godt. I skal da prøve. Tak skal du have, Susanne. Vi er da prøve alle sammen, hold nu kæft. Ja. Ej, der er måske nogen, der ikke er, men vi er. Ej, det er i orden. Okay. Ja, jeg ved godt, jeg ser lige holde armen omkring Susanne, men det er ikke for at klemme hende, når hun siger mig imod. Jeg ser her, jeg siger, der kæber længere nede. Skål. Skål i kaffe. I kaffe. Når man sådan tænker på, at I laver det her dansetopshow, som det faktisk er, jo ikke også? Hvad fik jeg ideen til at starte på det? Jamen det var sådan set, undskyld udtrykket, elefanten her selv, som fik en åndssvag idé. Jeg ser snakke med min kone, og så siger, og vi ser snakke over på campingpladsen, at det kunne egentlig være sjovt at skulle starte noget op. Det kom så faktisk af noget andet, fordi der kan man sige, der har Tønder Lokalradio en andel, fordi at vi mente, at lyden i Tønder Kulturhus var for ringe, fordi balkongen var der, og det vil sige, at det gav et tilbagefeed. Og så sagde vi på det daværende tidspunkt, at jamen, kan vide, hvad Flemming vil sige til at lave sådan et arrangement. Og så gik vi til Flemming, og det eneste, han sagde, da han kiggede på os, så sagde han, jamen, det gør vi bare. Og det var en ildsjæl, som sagde, jamen, altså, han er med på alt. Han lyder som en flink mand. Det er han også, og du har også med ham. Ja, det har jeg. Og han er faktisk også inviteret til Cirkus Trapez til Brede Brug næste år. Okay. Så da vi havde kørt det igennem sidste år, der evaluerer vi selvfølgelig, og i og med det var første år, vi havde kørt showene, jamen så var der nogle begynderfejl, vi har lavet, og det vil sige, at dem har vi så taget ved lære af i år. Jeg siger ikke, at vi er fejlfri, slet ikke. Vi kan stadigvæk lave fejl, men vi gør, hvad vi kan for at bygge det op. Men vi vil så heller ikke bygge det op sådan, at vi knækker nakken, inden det hele taget er færdigt. Nej. Vi vil hellere have sådan, det bliver bygget stille og roligt op, og kan blive en årlig tilbagevendelse. Ja. Og det vil sige, at Susanne, du skal være med de næste 50 år. Og jeg kommer gerne. Ja, verdens ældste mand er jo 146, så det er der en særlig chance for dig. Ved du hvad? Altså, jeg har fået at vide, der er nogen, der siger, hvis man er altid glad, man sviner meget, så bliver man ældre. Så jeg satte sig på, at jeg tror, at jeg bliver 100. Det kan du ikke nøjes med. Du lyder sig bare på som 100 på en scene. Vi kan lave en aftale, Susanne, altså, så laver vi bare rollatorbanden. Ja. I stedet for støvsugbanden. Ja. Nej, jeg plejer at sige, jeg vil synge lige så længe, jeg kan. Og lige så længe, at jeg føler, at jeg kan synge og holde tonerne, og lige så længe folk gider høre og se mig. Og så har jeg et kæmpe ønske, at jeg gerne vil dø på en scene. Så siger folk, er du klar over, at du slipper fri? Jamen, det kan jeg jo sådan at sige, at jeg er ligeglad med, ikke? For jeg er jo død. Ja. Jeg skal jo ikke fejre op efter mig. Det er alle de andre. Sorry. Ja. Du skal holde en kæft. Susanne, hvad får dig til at være med for andet år i træk? Jamen, det gør jeg. For det første, så kender jeg de her to dejlige mennesker. Dem har jeg sådan set kendt i mange år.
Og da de ringede med og spurgte, om jeg havde med, så sagde jeg med det samme, ja, fordi, også fordi, på grund af danstoppen og vores danstermusik, at vi vil have, den skal blive ved. Ja. Ja, og det, derfor, jeg kommer gerne alle de år, de har med. Så derfor har jeg gjort det, og så fordi, dem kan jeg jo godt lide, de to mennesker der. Ja, ja. Han er ikke helt, altså, med maskinen med det. Ej, du skal være sådan med i dag, når vi ser på siden af hinanden. Nå, ja, han er god nok. Okay. Altså, ja. Når man hører jer tre sammen, ja. Så må jeg godt høre, at I kender hinanden. Ja, desværre. Ja. Ikke også? Jamen, det skal også snart til. Man danner vel også nogle kontakter med den topkunstnerne imellem? Jo, jo. Jeg vil sige, at det sammenhold, vi har eksempelvis blandt de 19, som kommer i år, og dem, der var sidste år, jamen, vi har selvfølgelig et utroligt tæt netværk. Og det er jo sammen, nu har vi snakket med Lokke Susanne ned til os igen i år. Susanne, hun ved jo også, hvis hun ringer til os med et eller andet sted, hvor hun står og siger, jamen, der vil jeg godt have jer to med, så ved Susanne også, vi starter bilen for at komme op til hende. Ja. Ikke også? Altså, det er den der med, den ene hånd vasker den anden, og det er den eneste måde, vi kan blive ved med at få det her. Fordi på et tidspunkt vender boblen igen, og det vil sige, at så kommer danstoppen op. Ja. Jamen, jeg tror på, den kommer igen. Eller den får en renaissance igen. Men vi skulle jo gerne holde i live, i hvert fald så på pokkerne. Det er stadigvæk et stykke musikkultur. Og det er derfor, jeg ikke forstår. Du behøver jo ikke at kigge længere, end vi tager til Sverige eller tager til Tyskland. Altså med deres lærermusik. Ja. Det er jo helt i top, ikke også? Absolut. Og så også med at kende hinanden imellem. Selvfølgelig er der nogen, man kender mere end andre. Ja, og det vil Susanne altid være. Og altså, har jeg jo mødt allerede helt tilbage i 87. Og der sad jeg faktisk i en stol ligesom dig, og interviewede Susanne på Odense Lokal TV. Okay. Og det var meget svært. Det var rigtig god, den udsendelse, men jeg tror, halvdelen af udsendelsen, der sidder Susanne og jeg kun og griner. Og vi er ikke stoppet endnu. Nej, det har jeg kun følge i dag. Ja, og det sjove hele, det er, jeg skal så sige, nu er de dannet lidt i dag, fordi de snakker ikke i munden på hinanden just. Fordi nogle gange, når de så ringer sammen, altså, så kan jeg lige så godt køre i Bilka i Holstebro. Jeg kan nå at handle ind deroppe. Kan du det? Ja. Hvorfor har du så ikke gjort, når vi snakker sammen? Du sidder altså råbe bag i. Jeg siger det til Susan. Ja, han behøver sgu da ikke nogen mobiltelefon. Han råber så højt, han kan sgu da bare åbne vinduet. Du skal være sød ved Kim. Det er jeg også, det er godt, men bare roligt, fordi jeg elsker. Du ved godt, man tugter det, man elsker. Ja. Det er det med. Susanne kan ikke, slet ikke undvære os i dag. Nej. Men summa summarum er, den 30. september er der Danmarks største slagerparty i Bredebrohallerne. For andet år i træk. For andet år i træk, ja. Skal vi lige zoome et telefonnummer op? Ja, nu tager jeg lige de to numre, jeg kan huske i hovedet. Det er min kones og mit. Men der er også lidt i Bredebrohallen, og den kan jeg ikke lige huske i hovedet. Så. Men man kan bestille billetter ved at ringe på 28 18 39 24, eller også 28 73 85 86. Og man må skal bare komme i gang, fordi at det går jo stærkt lige pludselig med billetter. Er der en mailadresse? Det er der ikke. Så jo, så skal vi tage min mailadresse til vores studie, hvor man kan maile og bestille billetter med navn og adresse. Og den her studie, STUDIE, studie42.dk. Ja. Der kan de også skyde en mail af. Og 42, det er et tal. Det er 42, det er et tal, ja. Altså jeg vil sige, nu har I set, hvordan Susanne, hun ser herinde, er så sjov og dejlig. Jeg vil sige, at de folk, som ikke kommer den 30. september, de går simpelthen glip af en livsstykke. Tak. Jamen altså, det har jeg også kun følt i dag. I er jo et livsstykke, alle tre, hvis man skal sige det, fordi I er det på hver jeres måde. I er med til at arrangere det, ikke også? Ja. Stiller jeg også selv jer op på scenen, selvfølgelig, ikke også? Det gør vi spiller, også, ja. Selvfølgelig, ikke? Og Susanne spiller jo også. Og vi ser kunstnerne også. Ja, ja og, yes, og vi ser, jeg ser bag ved mixerne og styrer alt lyn og lys, mens showet det kører, indtil vi selv skal på. Så har vi folk, som overtager, når vi går på scenen. Ja. Jeg vil godt lige have lov at sige, så har vi dig et virkelig sødt par, Kisser og Søren, som er konferencieret. Og det er klart, de er simpelthen til dig. Åh ja, det skal vi huske og jo. De er eminent dygtige. De to dygtige mennesker, jeg kan godt fortælle, det er noget af det sødeste inden for vores branche. Helt nede på jorden. De har været gæster her i studiet, og de er så dejlige. Det er så dejligt at have dem i studiet i hvert fald. De er så positive, og de er altid søde og rare. De er ikke, jeg er ikke vild med dem her, du ved, snopperne. Nej. Jeg kan bruge til en skid. Men man kan også finde Slagerpartiet på Facebook. Ja. Den her Dansk Slagerparty 2015-2016.
Og hvorfor det? Er det fordi, det er... Det er fordi, vi håber på, at vi kan sige, at næste år, der står der 2015, 2016 og igen 2017. Ah. Sådan vi kan holde os opdateret på, hvornår starter den, og hvor mange år kan vi køre den fremadrettet. Mm. Ja. Og man skal jo også tænke på, ved at være med til det slagershow, så støtter man et godt Man støtter initiativ. Op om godt formål også. Og netop for julemærkehjemmene lige nu er meget, meget hårdt ramt. Mm. De har faktisk 600 børn på venteliste. Okay. Ja, det gælder det, jo bare om at støtte op om sådan noget. Og man kan sige, at der er Post Danmark jo gået ned der. Der er jo ikke frimærker mere, så penge til julemærkehjemmen kommer jo ikke igennem vores frimærker, som det har gjort tidligere. Og det vil sige, at ventelisterne faktisk er blevet større og større. Og mange af vores udsatte børn har brug for julemærkehjemmen. For det er nok noget af det bedste initiativ, man har taget her i Danmark. Det er dem. Det vil jeg godt give dig Og det er dem, de støtter ved at støtte op omkring vores arrangement. Ja. Og det er derfor, I har valgt, at det lige skal være julemærkehjemmen. Ja, og næste år, der kommer der et andet godt formål. Altså, det bliver et andet område, vi går ind og dækker der. Fordi der skal gå en tredjedel af overskud, skal gå til velgørende formål. Ja. Vi overvejer, om Susanne og jeg har snakket lidt om sådan i fællesskab, om vi skal lave den til velanrettet musikere. Se, det er jeg jo helt med på. Ja, ikke også? Nej, spørg at sige, men det bliver noget, som der virkelig er behov for. Ja. Altså, det bliver et område, hvor I har lyst til at gå ind og støtte alle sammen. Ja. Og musikerne vil støtte op omkring det. Det er billig mad, vil man sige. Et billigt billetpris til 190 kroner. Og med et kanonshow. Man kan faktisk ikke få mere for sine penge, end det, man får her. Nej. Du kan så også sige, at det er også en form for dem, som måske ikke har været prover selv så mange år, som vi har været. Det er jo også en form for en selvpromotion for sig selv. Der er mange, der ser det. Ja. Ikke også? Altså, ja. Så det er også en promotion for sig selv. Ja, og selvfølgelig er vi nødt til at sige det også på den måde. Jamen, vi er nødt til at trække nogle af de gamle rotter, altså som virkelig er kendt, som kan være med til at trække sådan, at vi kan trække publikum. Mm. Fordi hverken min kone eller jeg, eller der er flere navne, man kan sige, jamen, de vil ikke kunne trække det antal mennesker, som Susanne, Kisser, Søren, Annette kan, og Michael Winkler kan. Altså, men det er jo navne, som folk kan ikke kende til, ikke også? Det er det nemlig, og det er nogen... Og altså, der skal der vel egentlig også være til så et show for ligesom at lokke folk til. Det er du nødt til. Det er du jo nødt til et eller andet sted. Ja. Og som man siger, det viser jo også, at den ene er ikke mere end den anden, nej, når vi laver sådan en show. Nej. Det er det ikke. Det er du ret i. Så på den måde. Ja. Men skulle vi ikke lige her til allersidst lige nævne telefonnummerne en gang til? Jo. Det er 28 18 39 24, det er mit nummer, eller også 28 73 85 86, og det er Susans. Ja, og en e-mailadressen. Og en e-mailadresse, den her studie, STUDIE. studie42ital.dk. Ja. Og det er altså den 30. i 9. Dørene åbner vi kl. 16.30. Selve showet starter kl. 17.30 med utrolig dejlig mad og spisning, og cirka kl. 19.30 starter selve showet. Og efterfølgende, når showet er færdigt, så går Blackjack Duo på og laver den helt store afslutning på ballet. Så der er masser af god musik at vente den 30. september i Bredebro. Maden kommer igen fra den gamle kro i Bredebro. Ja. Ja, og så i år har vi også prøvet på noget andet, som også er lykkedes. Åh ja. Fordi vi har jo været inde og finde sponsorer for at kan højne overskuddet til de formål. Vi har fået Spangsbjergs Totalbyg af en af hovedsponsorerne. Centrum Blomster i Bredebro. Ja. Og så er der lige en ting, jeg kommer i tanke om, jeg har set på nettet. Der er noget med, der er busser til festen. Det er rigtigt, at der er tre høje turistfart over for Holstebro og Struområdet. De kører turen ned af, hvor man kan ringe til tre høje turister og bestille. Og der får man busturen, tur og retur for 390 kroner. Det er jo billigt. Det er inklusive billetten. Okay. Ja, det er billigt. Ja, det er. Så støt op omkring det. Ja. Det støtter et godt formål, både i deres liv i Bredebro, men også julemærkehjemmet i år. Ja, det gør det. Så jeg vil sige tak til alle tre, Susan, Kim og Susanne. Takker. Tak fordi I vil komme i dag. Jo, selv tak. Tak.